Som lovet vil jeg lige lave en lille film om, hvordan man laver en shallow screw. Og det, man skal bruge, det er faktisk bare simpelt. Det vigtigste er wiren, og her der har jeg noget 1 mm rustfri wire. Det er købt i Bauhaus. Det koster 20 kroner. Der er 5 meter. Der er til rigtig mange shallow screws her. Det andet, man skal bruge, det er en lille tang. Det behøver heller ikke at være noget fancy. Den er fra Biltema. Det vigtige er, at den kan klippe og holde fast. Det sidste, man skal bruge, det er specialværktøjet. Det er et lille stykke 4 mm rør. Det her det er en messingudgave, og den har fået et lille buk. Og ydermere, så har den i den ene ende fået skåret en lille kant her, og den er rigtig vigtig. Nu vil jeg vise, hvordan man gør. Jeg tager mit wire, eller tråd, finder en ende, som jeg kan bruge. Og den første, den er bukket rædselsfuldt, men den kan sådan set stadig bruges. Det gør ingenting. Og så finder jeg en, ja, jeg skal bruge en godt 15-20 cm, og det klipper jeg af. Nu har jeg så min tråd, som jeg skal bruge. Og først så skal jeg have lavet et øje, og jeg bruger mit lille redskab her. Og jeg vælger at sige, at jeg vil gerne have en pind på en, hvad er det, en 3-4 cm. Den kan gå ind i armen og styre skruen. Den fører ned i mit rør, knækker, og så kører jeg hele vejen rundt, hele vejen til, og tager den op igen. Så tager jeg min lille fladtang, holder fast i øjet, jeg lige har lavet, og bukker pinden på plads. Nu har jeg så en, kan man sige, en styrepind og et øje. Jeg kunne godt tænke mig at få låst vejen fast om centerpinden her, så det holder lidt bedre. Derfor så holder jeg fast igen, og så tager jeg ligesom, hvis det var bindetråd, jeg var ved at binde en flue. Det er så blødt, så det sagtens kan lade sig gøre, og så hårdt, så det, og så stærkt, så det sagtens holder til 1000 fisk uden problemer. Så tager jeg og fører wiren rundt, bare med fingrene, lægger gode kræfter i. Den kører rundt et par gange. Sådan der. Så er wiren låst rigtig godt fast. Nu skal jeg så have mit lille specialværktøj igen, min lille rør. Og der tager jeg og lægger min førerpind ind her. Derind. Og det vil sige, at jeg har drejet den her vej rundt, og derfor vil jeg fortsætte den retning. Så jeg går ind og holder her, så låser den fast heroppe. Det er jo telefonen, jeg optager på, så det er ikke det bedste videokvalitet. Og så kører jeg simpelthen med hænderne. Så begynder jeg at dreje med den afstand, jeg vil have. Og her der kommer tricket. Man kan aldrig lave, altså det behøver ikke at være så super, super flot det her. Man kan, hvis med rolig hånd, sagtens lave en fornuftig afstand mellem hver vinding. Men laver man en fejl, og man lige pludselig begynder at få større afstand mellem vindingerne, så skal man ikke fortvivle og smide det hele ud. Fordi der er nemlig et trick til, hvordan man kan få det ensrettet bagefter. Jeg drejer til, jeg er løbet tør for at dreje mellem mine fingre. Og det sidste bliver rigtig fornuftig grim her. Her til cirka. Og så tager jeg den ud igen. Nu har jeg min shallow screw, men den er ikke helt køn. Det er ikke noget, folk vil betale penge for. Det vil jeg i hvert fald ikke. Så nu kommer tricket. Jeg tager og holder her. Og så med en ganske almindelig saks. Så den kan jeg bruge som spacer. Så tager jeg fra starten her. Og så begynder jeg simpelthen bare at dreje. Og så kører jeg saksen igennem alle vindingerne ved at dreje den ud. Det giver en ensrettet, eller en ens afstand imellem hver vinding. Og så er det blevet rigtig pænt til sidst. Således. Nu ser det helt fornuftigt ud. Enderne her, dem vil jeg klippe. Så tager jeg en lille almindelig skævebid her. Det er nemmere at komme til. Jeg kan også bare bruge en anden sang.
og klipper et stykke inden. Sådan der. Og så kan jeg også godt lide, at den er rigtig spids, så den er nemmere at gå igennem ovnen. Så det vil jeg lægge en lidt på skrå. Og så klipper jeg. Således. Pas på øjnene i øvrigt. Så har jeg en self-screw. Den er lige til at gå en hvilken som helst gummiovn, som man ønsker. Det tog ingen tid. Det koster ingen penge. Det er simpelthen så nemt, så det skulle være ulovligt at købe den. Tak for det.